Ja, men altså nu er vi så kommet igennem det checkpoint, som ligger på vejen til Ramallah, og som er den eneste vej, som forbinder syd med nord. Og det tog 35 minutter at komme igennem, men altså man har virkelig fået den her diskrimination at mærke, og det spil, som de kører at mærke, fordi at altså for det første, de var jo fuldstændig ligeglade med, at vi sad og viftede med vores pas. Altså, vi har lyst over blå øjne, så der er jo ikke nogen problemer. Det gik også fint nok med de lokale palæstinensere denne her gang, undtagen 2 af dem, som skulle ud af bussen, og så fik Ibrahim at vide, at I har et problem. Det var altså de 2 eneste muslimer, vi har i bussen. Så allerede der var der også diskrimination internt af palæstinenserne. Men det giver bare ikke mening med denne her checkpoint. Der er ikke noget formål med det, andet end at vise, at det er os, der har kontrollen. Men vi er igennem nu, men der er nok et checkpoint mere, inden vi når til Ramallah. Så må vi se, hvordan det går der. Ja.